Hej så YouTube. I må lige undskylde, hvis min stol knirker lidt. Det gør det bare lidt for tid. Men i dag der vil jeg vise jer, hvordan I får flymods på den gammeldags måde, og ikke bruger zombie-monster. 4K med det. Ej, det er faktisk ikke godt lide. Men til grunden til, at jeg vil bruge den gammeldags her i dag, det er, der vil også komme en video med zombie-mod, den står der senere. Men det er grunden til, at jeg vil bruge den i dag, det er fordi i den her, der er noget, der hedder noclip. Og der er noget, der hedder run. Og det betyder, at hvis du bruger den her, så kan du løbe ved at trykke på en knap. Og du kan også flyve gennem vægge i single player, hvis du trykker på en knap. Det er meget nyttigt, synes jeg. Men vi skal lige se det. Okay, du starter med at gå op i start her. Så er du procent app data. Procent, som I plejer at gøre. Så på til Minecraft. Så bind. Så her har jeg masser af filer, og det er sådan... det er sådan, som Minecraft kører på. Ja, det er så, hvor mange versioner, jeg har haft, siden jeg geninstallerede Minecraft. Men de bruger man faktisk ikke. Men i hvert fald, det er den her, vi skal bruge. Åbn med WinRAR. Så får den op her, der sætter jeg... så sætter jeg lige den derovre. Ja, så har vi den. Så har vi vores modpack også. Og den sætter vi herover. Ej, nu kommer jeg til at lukke update. Du skal ikke lukke Minecraft mappen noget. Fordi jeg skal bruge igen senere. Så tager jeg alle de filer her. Trækker over. Siger OK. Så skal jeg lige huske at lukke Minecraft ned først. Så prøver vi igen. Så hvis du har en mappe, der hedder metainf, det staves... det gider jeg ikke endnu. Det er meta-inf. Hvis du har sådan en mappe, marker den, og så delete files. Det er faktisk alt, hvad jeg skulle i den her fil. Så prøver vi at gå herind igen. Du kan også skrive det heroppe nemlig. Vi skal ind i mappen igen. Det er bare det. Og så laver vi en bibliotek. Procent, app data procent. Igen ind. I Minecraft, så i stedet for bind, så du har nok ikke en mappe, der hedder mods. Men hvis du har, så skal du ikke lave den. Men i hvert fald, hvis du ikke har en mappe, der hedder mods, så laver du en mappe, der hedder mods. Det lyder. Den mappe, der laver du en ny mappe. Og det skal, ja, det skal man gøre. Så inden den mappe, der er den bare tom lige nu. Der går en config herover. Tag alle dem her, så gør vi den her ned. Så skal vi faktisk bruge den øverste fil. Hvad laver jeg her? Der skal ingenting. Så scroller vi ned, indtil der står flymods. Du kan også bare redigere, find næste flymods, find næste. Det skal vi svømme med om. Ja, jeg skal med om. Men så her, hvor der står F nu, det plejer jeg at lave om til G. Det er der, hvor du starter med at flyve. Så hvordan du flyver op, og hvordan du flyver ned. Det er hvilken tast du lever på. Den kan godt lige have på den der halve tast. Det kan jeg bare ikke skrive her. Så er du backslash. Og hvis du har problemer med det, så kan jeg lige vise dig, hvad navnet er bagefter, og hvordan du kan finde ud af det. Det var ikke her. Den her, den duer ikke lige for siden, så jeg skriver bare Y, for den bruger ikke til noget. Her, der skriver du, hvad du gerne vil have. Det hedder så backslash, fordi vi har et dansk tastatur. På irsk tastatur vil det knap stå for sletknap. Der plejer jeg at sige ja, fordi jeg vil ikke holde den der knap inde, mens jeg løber, fordi så kan jeg ikke trykke på A og sådan noget. Så skal jeg bare trykke på den en gang, og så løbe. Så er det hvilken knap du vil slå noclip på, og til og fra med i single player, når du flyver. Så om noclip skal være på fra starten af. Så her, det var hurtigt du flyver. Plejer jeg at sætte til 6,0. Så hvor hurtigt flyver op og ned. Det er plejer også at sætte til 6,0. Det var hurtigt du flyver også. Nej, det der, det var hurtigt du vil flyve. Eller gøre det hurtigere, hvis at du trykker den der Y-tast inden eller sådan noget.
Og så det her, det er hvor hurtigt du skal løbe, og det sætter jeg til 4,0. Så hvad der skal stå, når du flyver op i hjørnet. Jeg kan godt lige have sådan her. Sådan der kan jeg godt lide det. Og så hvad der skal stå, når der er no clip. Ja, det sætter jeg farligt. Så trykker du Ctrl S eller gem. Hvad vil der være? Det skal jeg ikke gøre. Gem. Så lukker jeg det der ned igen. Og det der. Og så er der Minecraft op. Så ved jeg bare ordentligt. Det ved jeg godt, du synes. Jeg vil også anbefale at lave sådan en mappe til alle jeres Minecraft ting og sådan nogle ting. Herinde. Jeg har min server og sådan noget. Alt muligt pis. Så er det ikke pis. Det er lidt noget nyttigt herinde. For eksempel så har jeg min genvej til Minecraft her. Det kan jeg lige vise jer, hvordan I får. Min mappe. Så nej, det var ikke min mappe. Fuck, hvad laver jeg? Sæt. Ny genvej. Angiv hvor elementer placerer sig. Skriv C. Kugler. Og så backslash. Hvis du ikke ved, hvordan du laver det, så skal du enten tage en af de her tilfældige op. Og så markere backslash. Og så ikke lige at kopiere eller Ctrl C eller hvad du vil gøre. Og så hver gang du har brug for en, så kan du sætte den ind. Sådan der. Og du har min IP. Jeg glemte lige at kopiere den. Fuck. Nå. Men ja, altså jeg bruger bare den normale tast til det. Det er Alt Control, og så den der knap, hvor du sætter sådan nogle her. Alt Control, og så den knap. Og så skriver du users. Backslash mere. Dit brugernavn, det er mit navn nemlig. Så app data. Og så roaming kommer så af sig selv. Og så laver du endnu en. Og så, ja, sådan her. Så skal du give den navn. Minecraft map. Sådan der. Og så appen trækker ind, den kommer herind. Og du kan også bare gå ind i. Som du kan se, så har jeg en der. Og jeg har også en, bare en til texture packs. Ja. Jeg vil også snart lave en opdateret video for vores gamle kanal i MP om texture packs. Hvis ikke det bliver i dag, så bliver det i morgen. Men vi skal først lige have uploadet vores live fra serveren del 2. Jeg kan se, at vi er optaget i 7 minutter nu. Nej, vi har glemt at teste. Det skal vi da lige gøre. Hej, tag lige den af i baggrunden. Dik, dik. Okay, vi har lavet en fejl. No mods are enabled. Vi har glemt det sådan der ser errors ud. Så står der også hvad der er i vej. Så går vi ind i vores Minecraft mappe. Mods. Zombie. Så går vi ned. Den er flymod. Så skal vi lige have fjernet det der tegn. Vi gemmer. Lukker ned. Jeg så Minecraft. Det var lige et minut. Nej. Jeg så Minecraft. Håber multi. Nå. Jeg har sådan en mod på til multiplayer list. Sådan jeg kan se alle serverlist der. Men som du kan se, så flyver jeg ikke nu. Men jeg flyver nu, og der står Flying Jesus Powers. Hvis nu jeg gerne vil have no clip, så kan jeg trykke F6 der. Så der er også fix no clip. Ja. Så trykker jeg lige F6 igen. Så hvis jeg trykker den der backslash knap ind. Nå, men hvad var det mere, der var på den her? Ja, så skulle jeg vise jer, hvordan I fandt ud af, hvad det er. I går ind i controls, så hvis nu jeg gerne vil space, den kan altid huske det space. Eller jump. Men så prøver jeg at klikke den knap, jeg gerne vil have. Så står der backslash her. Jeg kan også prøve tab capital. Left shift, left control.
left menu, left win, alt control, og så videre. Men nu vil jeg bare gerne have hoppe på den. Så kan du bare se, hvad de hedder der. Det er faktisk ikke så svært. Håber du lærte noget af den her video. Ellers skriv en kommentar, hvis der var problemer. Og så skal jeg nok fikse det personligt med dig. Hvis det hjælper mig også gerne lave en kommentar. Vi elsker kommentarer. Vi kan ikke få nok af dem. Så du skal selvfølgelig ikke spamme os. Men altså. Og så husk at lige finde liking, hvis du fik det, så du. Så andre kan se den her video. Og tak fordi I så med.